Hej alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Jeg har været så dum at komme til at slette nogle klip fra den vlog, jeg filmede forleden dag. Det var by the way, før jeg havde den her farve hår. Så jeg tænkte lige, at jeg ville lave en lille intro her og sige velkommen til den her video. Ellers ville den starte rigtig, rigtig brat. De klip, jeg har sådan til at starte med, det er nemlig, hvor jeg træner. Så ja, jeg håber, I har lyst til at se med i den her video. Det er en ret hyggelig og sjov vlog. Vi spiller død for Baloo og ser hans reaktion på det. Men jeg enjoy den her vlog. Lad os komme ind i det. Like the family workout. Hallo, I to drenge. Ej! Okay, så fik jeg trænet. Jeg sådan snakker ikke alt for højt, for Baloo ligger seriøst bare og sover. Nå, men jeg vil lige tage sådan en lille proteinbar. Det er et mærke, der hedder Luhilo. Mega cute indpakning i hvert fald. Den smager rimelig godt. Den har lidt noget mint i sig. Okay, så fik jeg lige noget makeup på, og gjort mig lidt mere klar. Fået noget andet tøj på. Og hvis I tænker, om det er min rigtige fregner, så nej. Jeg faker seriøst nogle gange mine fregner med makeup. Siger vi ikke til nogen. Ej, det er der så mange, der gør, tror jeg. Jeg synes bare, det ser lidt cute ud. Og hvis I har overvejet lidt, at mit hår er en sådan lidt anden farve, så er det fordi, jeg i går prøvede at farve mit hår lyserødt. Gik ikke super godt, man kan fornemme det lidt nogle få steder måske. Det er også bare en vlog, hvor vi hygger rundt og farver mit hår. Men jeg overvejer seriøst lige at gøre det lidt igen, fordi jeg kan faktisk godt lide, at jeg har fået det her lyserøde skær, hvis I kan fornemme det. Men jeg kunne godt tænke mig at få sådan en rigtig lyserødt hår. I en periode i hvert fald. Nå, men jeg har lige et hurtigt telefon med her, som I lige kan få lov til at komme ned til. Måske ikke lige høre, hvad der sker. Det tror jeg er sådan, det må jeg ikke. Jeg spiser lige noget rigtig morgenmad. Skyr med frugt og havrefrosny. Mika og jeg har seriøst vel bage boller i sindssygt lang tid, så vi har besluttet os for at gøre det. Jeg tror, vi prøver at nå at lave bolledejen, inden vi tager afsted til dyrlæge med Baloo. Og så kan vi spise boller senere. Og måske noget kaffe eller kakao eller sådan noget. Vi mangler mel. Ja, vi mangler mel. Så vi venter lige til dyrlægetiden. Så køber vi nemlig mel, mens Baloo er inden, for man må faktisk ikke komme med ind til dyrlægen nu her. Og det er noget fis og ballade. Men det er jo på grund af corona, så det giver faktisk god mening. Yeah. Okay, i stedet for at lave boller lige nu, så gør vi det senere. Men nu har vi så snakket om noget andet, ikke? Vi skal prøve at se, hvordan Baloo reagerer, hvis vi spiller døde. Det bliver sjovt. Jeg tror ikke, han kommer til at reagere. Men han kommer bare til at slikke os i ansigt eller i noget. Vi skal være virkelig dramatiske, når vi falder, okay? Okay, det er en god vinkel, det her. Hej, Baloo. Du er så sød. Ej, du er så sød. Du er så sød. Altså, han spiser bare dit hår. Ja, jeg ved ikke. Han bider bare dit hår. Og han lavede så meget makeup. Baloo, du mener, du skal være ked af det og gø af os. Fordi det er fordi, han forstår det ikke. Han tror bare, vi sover. Nå, jeg er lige skiftet over til mit lille vloggingkamera her, og vi er på vej til dyrlægen nu. Baloo, han er mega glad. Han er mega god til at gå tur i dag. Han ved godt nok ikke, at han skal hen og have en vaccine og alt muligt til dyrlægen, men hvad han ikke ved, han ikke ondt af, vel? Hej. Vi har nu afleveret Baloo til dyrlægen, og man kan som sagt ikke komme ind, fordi at corona. Så vi står her i Netto, og Mika vil gerne have en kæmpe Thousand Island. Jeg vil gerne have den her. Den er god, den her. Baloo, han skal have en masse vaccinationer og tjekkes i øjet og tjekkes i ørerne. Det hele, han får bare hele muligheden derinde. Ja, han får sådan 3 vaccinationer, og så havde han det der øjenbetændelse, som han blev tjekket for, og alt andet. Så. Nå jo, så sagde, vi sådan, hvor meget koster den her vaccination, så var hun sådan 35. Og så var vi sådan, okay, 3500 eller? 3500, så var hun sådan, nej, 35 kroner, er I dumme eller hvad? Nå, vi er hjemme igen. Nå, skal vi lige få afrundet dyrlægesekvensen af. Det gik godt. Baloo fik en masse vacciner, han fik lavet et pas. Han fik tjekket sine ører, han fik tjekket sine øjne, vi har fået øjendrupper til ham. Ja, som han skal have sådan 3 gange dagligt i en uge. Og så har vi så fået noget øre noget, som han skal have 1 gang om ugen. Nu håber vi ikke, han skal til dyrlæseren lige forløbig. I 14 dage har jeg givet Baloo øredråber 2 gange dagligt. Du er bare så god til det, Mika. Mm. Okay, da Mika og jeg vi var i Netto, så fandt vi sådan nogle her KitKat Pops. De ser sådan rimelig lækre ud på en måde, føler vi. Det er med peanut i. What? Korn og chia seeds. Men vi tænkte lige, at vi vil lave en lille taste test her. Så kan vi lige bedømme, om det er worth. Ja, det dufter godt. Den har sådan nogle korn seeds, føler jeg. 3, 2, 1. Ej, det er godt. Der er sådan flere forskellige former for knas, føler jeg. De var gode. De er sygt gode. Det er vildt dejligt, at der kommer lige sådan noget aftensol ind i mit ansigt lige nu. Mikas bror har faktisk lige skrevet, at han nok kommer forbi her om en time, fordi han lige skal klippes. Så Mika, han skal simpelthen i gang med trimmeren og saksen. Så er der Mikas frisør endnu en gang, du. Nå, jamen så har vi fået besøg af Josias her, og han bliver klippet. Han kommer faktisk kun for at udnytte os. Ej, far rolig. Ja, han kommer for at udnytte os, hvis han skal have en af de her. Han kommer også for at udnytte vores steaks. Men hvad er det, du laver på mig egentlig? Jeg laver et grødekost. Okay, og jeg skal i gang med at lave nogle boller her. Mm.
måske lidt melet, men altså prøv at, jeg er stolt. Det er en god kartoffel, det her. Altså, vi har sysslået. Okay. Vi har sysslået alt det her mad, og de har lige sat pomfritter i ovnen. Hvem er de? Velkommen til Jasmins bollebaning. Vi har fået lavet også en lækker, lækker dej. Den har faktisk hævet i lidt mere end 15 minutter, som der stod i opskriften. Den er hævet i sådan 10 timer. Okay, vi skal forme nogle boller. Måske kan du hjælpe mig med det egentlig. Åh, skal jeg også hjælpe dig med det nu? Wow. Lækker dej. Så. Woohoo! Fantastisk! Tada! Hej. Okay. Så har vi sat bollerne i ovnen. Vi fik også lige penslet dem. Skal de bare have sådan 6 minutter endnu, og så er de bare klar og lækre. Hvad vil du? Skal vi danse en dans? Danse tango? Prøv at se, hvor de her boller er blevet. Åh, shit, de sikke et mesterværk, hva'? Wow. Jeg har taget 2 bidder. Jeg tager også en her. Er det rigtigt? Du mener det? Ja, de er gode. Sidst med igen. God. Vi skal se X-Factor nu. Nå, så er Josias, Mikas bror, taget hjem. Det var en hyggelig, hyggelig aften. Det var faktisk vildt random, at Josias han kom hen til os i dag. Han skrev sådan en time før, at han kom, om han lige måtte komme forbi og blive klippet. Og så da han var henne, var vi sådan, skal vi ikke bare se X-Factor film i aften og spise mad og hygge. Så det endte vi alle 3-4 med at gøre. Det har virkelig været en hyggelig aften. Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg har fået filmet, fordi det er nogle gange lidt svært, når man har gæster på besøg. Men Josias er okay med at være på kamera, så det er fint nok. Hej. Ja, tusind tak, fordi I så med den her video. I må endelig give den et like, hvis vi har flere vlogs. Og så også husk at abonnere til Jess og Miki kanalen. Der poster vi videoer hver søndag kl. 10. Vi ses meget snart igen. Hej!